Hvad har en lommeregner, mere end 30 tons narko og den trojanske hest til fælles? De er alle elementer i en verdensomspændende aktion med FBI i spidsen, som førte til mere end 800 anholdte på 5 forskellige kontinenter. Målet var at få fat i toppen af internationale karteller, bander og mafiaen. Noget, som i årtier har givet politifolk grå hår overalt i verden. Men hvordan fik politiet adgang til et globalt netværk af kriminelle? Den internationale kriminelle underverden, som blandt andet leverer narko til hele verden, har holdt politiet svært beskæftiget i mange, mange år. Latest buzzword is counter narco-terrorism, mainly cocaine heading out of Central and South America. Internt kodesprog, nøje udtænkte arbejdsmetoder og ikke mindst brugen af krypterede tjenester har gjort det ekstremt svært for politistyrker overalt i verden, når det kommer til at opfange store narkoleveringer eller sætte kriminelle bag tremmer. Lige indtil det lød sådan her på et pressemøde. The FBI and our international law enforcement partners from across the globe were able to turn the tables on criminal organizations and gain access to their communications in order to disrupt their criminal activity. På tværs af kontinenter har politiet i flere måneder koordineret en operation, som nu har kunne fange flere hundrede formodede gerningsmænd, har kunnet forhindre planlagte drab, smugling af narko og hvidvask af millioner af kroner. I vores naboland Sverige blev der for eksempel anholdt flere end 150 personer. And we have also had information that has helped us to prevent more than 10 planned murders within Sweden. Men hvordan lykkedes politiet så med at få hul igennem? Lad os tage den fra begyndelsen, for det er faktisk en ret vild historie. For som så mange andre af politiets store gennembrud blev Operation Trojan Shield sat i gang tilbage i 2018 ved hjælp af en kilde fra det kriminelle miljø. Og den hemmelige kilde har været helt afgørende for, at operationen overhovedet er lykkedes. I samarbejde med kilden har FBI nemlig udviklet den krypterede app-tjeneste ved navn Anom. Kriminelle har i over et årti benyttet sig af krypteret software til at kommunikere digitalt. Og det har gjort det meget sværere for politiet at overvåge kriminelle end førhen, hvor de kunne opsnappe eller overvåge ulovlige planer om narkoleverancer eller mord via det gammeldags telefonnet. Lige indtil Anom så dagens lys, som kilden så hjalp FBI med at udvikle. De har været med i helt den spæde start til at få appen, den her krypterede tjeneste, til at udbrede sig til kriminelle netværk i hele verden. Men før vi ser på, hvordan de kom i mål med det, bliver vi hurtigt nødt til at se på, hvorfor krypterede tjenester giver udfordringer for politiet. Når du for eksempel sender en helt almindelig besked til en ven, så sørger en teleudbyder for, at beskeden kan komme fra din telefon til en anden. Og selvom en almindelig besked er krypteret, når den er i bevægelse, så bliver beskeden mulig at læse, når den er hos teleudbyderen. Men hvis du vil sikre, at ingen kan se indholdet af en besked, skal en fuld krypteret app i brug. Fordi apps sikrer, at en besked bliver krypteret og ulæselig for andre, så snart den forlader telefonen. Og den bliver først dekrypteret og læselig igen, når den åbnes hos den rette modtager. Men det kræver altså, at begge parter har den rette krypterede app, for det er det, der er nøglen til at åbne en besked. Hvis vi tager de kriminelle briller på, så er det præcis det, der har været fordelagtigt, hvis der tales om planer om narkosmugling eller andre alvorlige forbrydelser. For det gør det ekstremt svært for politi og myndigheder overhovedet at kunne se eller læse beskeder. Med mindre FBI eller andre efterforskningsenheder udvikler deres egen krypterede tjeneste, som de kriminelle så selv begynder at bruge. Præcis som FBI gjorde med Anom. Hvis vi dykker ned i dokumenter frigivet af FBI, står der, at da FBI og australsk politi byggede Anom, installerede de en særlig nøgle, der gjorde, at al kommunikation via den ellers krypterede tjeneste blev dekrypteret og gemt i en server, uden at brugeren af Anom kunne se det. Det største problem FBI så havde, var at få de kriminelle til at bruge tjenesten, for udbredelsen af krypterede tjenester i den kriminelle underverden baserer sig på tillid. Men det er her, at deres hemmelige kilde kommer ind i billedet.
For kilden var jo i det kriminelle miljø og blev derfor sat til at få sin omgangskreds til at bruge tjenesten. Og det førte altså til, at flere end 12.000 formodede kriminelle begyndte at bruge Anom i over 100 forskellige lande. FBI lykkedes altså med at få placeret en trojansk hest midt i et organiseret kriminelt netværk. Politiet i realtid har kunne følge med i drabsplaner, i planer om narkotikaproduktion, narkotikasmugling. Efterforskerne kunne læse med, da en stor levering af kokain skulle fra Costa Rica til Spanien. Og det spanske politi fik derfor fat i 1.595 kilo kokain, gemt i en container med ananas. For de kriminelle havde så stor tillid til Anom, at de åbenlyst delte GPS-lokationer for narkoleverancer. En anden stor mængde narko var pakket væk i skotøjsæsker med Batman-symboler på. Og først efter en verdensomspændende aktion blev sat i gang, hvor 9.000 betjente altså stod bag over 800 anholdelser på tværs af kontinenter, afslørede FBI og det australske politi, at de stod bag Anom. I alt har politiet også beslaglagt over 30 ton narko, 250 våben, 55 luksuskøretøjer og over 48 millioner dollars i kontanter. For more than 18 months, the FBI captured more than 27 million messages between users around the world. Selvom det var FBI, der udviklede tjenesten i samarbejde med det australske politi, kom flere end 16 andre landes politistyrker ind over operationen. Heriblandt også Europol, det fælleseuropæiske politisamarbejde. Which will give an international law enforcement community exceptional insight into the criminal landscape. Anom spredte sig til flere og flere lande, og 300 karteller, bander og rockergrupperinger endte med at bruge den, fordi FBI samtidig fik lukket andre krypterede tjenester. Dansk politi har også bidraget i mindre grad med efterforskningen, men der blev ikke anholdt nogen i Danmark. Danske kriminelle herhjemme, de måske ikke har benyttet sig af den her app, fordi de ikke har fået den her app anbefalet i deres kriminelle netværk. Den krypterede tjeneste Anom er nu lukket, og kriminelle ønsker nok heller ikke at bruge tjenesten nu efter, at FBI har afsløret, at de har kunnet læse med. Det er uklart, hvorfor Anom blev lukket ned, men nogle af teorierne er, at kriminelle begyndte at få mistanke til appen, og at hackere var begyndt at se nærmere på, hvordan appen fungerede. Hvis du kunne lide den her video, så giv den meget gerne et like, og tryk også gerne abonner på vores kanal, hvis du ikke vil gå glip af nogle videoer fremover. Tak fordi du så med.